Nattefærd. I Allahs navn, den nådige, den barmhjertige. Priset være han, der lod sin tjener rejse om natten fra den hellige moské i Mekka til den fjerneste moské i Jerusalem, hvis omgivelser vi er velsignet for at vise ham nogle af vores tegn. Sandelig, han er den althørende og den altseende. Og vi gav Moses Torah-skriften og gjorde den til en retledning for Israels børn med ordene: Tag jer ikke nogen værge for uden mig. I efterkommer af dem, som vi bar i arken sammen med Noah.